Hej, jeg hedder Otto, og jeg er socialdemokrat. Jeg er socialdemokrat, fordi jeg mener, at et samfund det skal bedømmes på, hvordan vi behandler de svageste. Jeg stiller op som folketingskandidat i Aarhus. Christiansborgs støde gange, de trænger til nye idéer og ny energi, så vi kan holde de lidt mere rutinerede kræfter lidt i ørerne. I min verden, der er der lighed i sundhed. Det betyder, at vi skal have droppet fradraget på de private sundhedsforsikringer, der gør, at den arbejdsløse, pensionisten og den kroniske syge skal betale for, at bankdirektøren kan springe køen til sundhedsvæsenet over. Det er simpelthen ikke rimeligt. I min verden, ja, der tæller mennesker altså mere end stopure. Og det skal vi have genindført i ældreplejen, så vi kan få sat fokus på omsorgen for de allersvageste ældre og til de ældre, der er allermest ensomme. I min verden, ja, der er der lige muligheder for uddannelse, uanset hvilken baggrund du har. Det betyder, at vi skal have sat fokus på vejledningen af de unge i uddannelsessystemet, så alle kan få den uddannelse, de gerne vil have. Du kan møde mig på Facebook og på ottosverden.dk.